I begyndelsen var der ingenting. Ja, altså, bortset fra et par hæderkronede naboklubber, der havde hinanden af et godt hjerte og 2 pensionsmodne stadions ude på Lars Tønskids marker. Men der var også de fremsynede med ambitionen om, at det midtjyske burde spille en rolle i dansk topfodbold. Vi er på en egen, hvor man sætter handling bag tankerne, så de får deres fusion. FC Midtjylland er i 1999 en realitet på fundamenterne af Ikast FS og Herning Fremad. At melde markant ud ligger dem aldrig fjernt, så i fødselsåret hedder det sig, at FCM inden 5 år skal spille europæisk. Penge er der ingen af, mens en trup på 63 mand skal skæres med den helt store trimmer. Alligevel mixer det senere æresmedlem Ove Petersen en brugbar trup med profiler som Frank Christensen, Martin Nielsen, Peter Sand og Thomas Thomasberg. Rigeligt til med afstand at vinde første division. Vi skal jo ikke prale, men vi har jo sat os det her mål fra starten af. I 2000 oprykningen til Superligaen, skabelsen af akademiet i Ghana med Ratsak Pimpong som første afkast, der kører FS Midtvest-samarbejdet allerede på fuld tryk. I fodbold Danmark bemærkes opkomlingen. Vi vil gerne blive med de 8 bedste i år. Antistjernen Mogens Laursen popper op. Gøgeungen FC Midtjylland har tjek på tingene med smart logo, aggressiv markedsføring og store armbevægelser i jakkesættene. Men det er spind. Yes, så gælder det så pokalkamp mod Herfølge. Alt er kaos. Nye initiativer startes i et væk, så organisationen er presset til bristepunktet, og penge er der stadig ingen af. 0-1 bliver et mellemår på kanten af klippen. I 2002 begrænser fusionspolemik fortsat FC Midtjylland. Pionerånden nedkæmper imidlertid endegyldigt angsten for fiasko, selvom økonomien er pumpet op som en billig hamburgerryg. Der mangler 10 millioner kroner. Lettelsen er derfor til at skære i, da Morten Skovbo skibes af til Borussia Mönchengladbach i Tyskland. Ja, nogen hævder, at det er præcis der, fusionen udskrives fra intensiv, og opturen for alvor begynder. Forudsigelig har FC Midtjylland aldrig været, og mange et øjenbryn løftes der også, da bohemen Erik Rasmussen i 2003 lanceres som ny cheftræner. En utilpasset københavner, der ikke kunne indordne sig under Morten Olsen i Brøndby. Ja, hvad skulle sådan en driblesmølf kunne lære os? Mohamed Zidane. Knægten skiller vandene, men ingen anden har fået et udsolgt SAS Arena op at stå ved blot at passere midterlinjen. I 2004 står stadion færdigt, og for første gang føles det som om drømmen kan bære. Vi er gået fra at have det ringeste stadion til at have det bedste stadion. Den grimme ælling accepteres, om end modstræbende, og både publikum og sponsorer strømmer til. Et underskud på 7 millioner kroner minder dog om, at træerne ikke vokser ind i himlen. En ung Mikkel Thyssen kommer til. Genert. I dag karseklippet kulturbærer. Det er også i 04, at akademitanken fødes. Filosofien FC Midtjylland er at uddanne enhver svigermors drøm. Og projektet løbes i gang. 2005 bringer etiketterne. FC Midtjylland er klassens frækkedreng. FC Midtjylland er stedet, hvor de unge får chancen. FC Midtjylland er klubben, der kan sælge spillere. Zidane for eksempel. 26 millioner til Werder Bremen. Og hovedrollen i en DR-dokumentar. For FC Midtjylland er heller ikke bange for at lukke op og lukke omverdenen ind. En rangledet dreng ved navn Simon Poulsen kommer til fra Sønderjyske. Og så er der jo de sorte perler. Kan I tale dansk? Ja, selvfølgelig. Hvad med dig? Det kan jeg også. Økonomisk ser det for første gang tåleligt ud, og sportsligt går det decideret godt. Kolja Afrije kommer til fra Esbjerg. Et halvårsunderskud på 3,5 millioner kroner er nu kun en mindre sten i skoen. Ynglingene bliver danske mestre. Vi skriver 2006, alt under fred og ro, før året med det store ryg 2007. En vellykket aktieemission tilfører klubben 79 millioner kroner. Thyssen sælges til Borussia Mönchengladbach. Dan Olsen hentes i FC Nordsjælland. Og Vision 2011 søsættes. Det er jo den, der handler om guld senest i sommeren 2011. 07 giver sølv, men måske vigtigst det år. Der findes ikke flere spillerkontrakter med mærkværdige klausuler om dit og dat. Der er ryddet op.
Spillertruppen, sundhedssektoren og virksomhedens organisation trimmes og styrkes til stadighed. 2008 bliver særdeles hektisk. Der sælges spillere for små 100 millioner kroner, mens andre kommer til. Væk er kære navne som Christian Bak, Femi, Simon Poulsen og akademiproduktet Simon Kjær. Den anden vej kommer Mikkel Thygesen, Christoffer Poulsen og rekordsigningen Jonas Boring fra OB. Et trekløver inde omkring det danske fodboldlandshold. I maj vindes sølvet igen, samtidig med at Erik Rasmussen stopper og erstattes af Thomas Thomasberg. En smuk aften i Manchester bringer klubbens største udesejr. Det er Danny Olsen, der sænker Citys milliardærer. Mulighederne var der, og triumfen var så tæt på i Herning. Men blot 8 sekunder før tid brister drømmen. Der blev fodbold det ondeste spil. FC Midtjylland rejser sig og sætter rekord med 29 hjemmekampe uden nederlag, og sæsonen ender med en fin 4. plads. Både U19 og U17 kunne efter fornemme præstationer lade sig hylde som danske mestre. Arvefølgen er på plads.